så langt frem med benet, dommer. Ja, det er godt. Prøv igen. Der. Løb, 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 løb. Frem, frem, yes. Nede hop den, dommeren. Nede hop den. Der. Sådan. Godt, nede hop. Der er ikke point endnu, dommer. Sig det. Så er der point. Kom igen, jobba hela tiden. Det har gått 2 minuter. 3 minuter tillbaka.